Lige før vi skulle køre tilbage til den, så ja. Står uden foran. Nå ja. Altså, jeg har regnet på. Ja. Ej, din telefon skal sgu ikke blive våd. Nå nej, men... altså, den dør jo ikke af det. Det er bare vand. Ja. Min død er det selv vand, død mine er jo. Ja. Tager du igen, eller hvad? Ja, ja, ja. Ja.